Vi vil bygge verdens bedste hospital for børn og familier. Intet mindre. Verdens mest effektive, verdens teknologisk mest avancerede og samtidig verdens mest følsomme hospital over for familiens behov. Vi vil bygge til en fremtid, om hvilken vi egentlig kun ved, at den ikke bliver, som vi forestiller os. Derfor er fleksibilitet i byggeriet lige så fundamentalt som faglighed og bæredygtighed. På det nye hospital vil behandling, forskning og uddannelse være ligeværdige fokusområder, fordi kombinationen af erfaring og nye idéer altid styrker hinanden. Helbredende arkitektur tager udgangspunkt i, at fysiske omgivelser og sanseoplevelser kan lindre og fremme helbredelse. Det er denne viden, vi vil implementere i hele byggeriet. Sygdom er, bortset fra døden, det grundvilkår i vores liv, vi har sværest ved at forholde os til. For børn er alvorlig sygdom chokerende. Men det behøver ikke være traumatiserende. Vi vil bygge et hospital, der forstår, at børn ikke holder op med at lege, fordi de er syge. Et sted, der integrerer legen i hele patientforløbet. Men også et sted, der ved sin blotte bygningskrop indgyder håb og tillid. Hvor man umiddelbart kan mærke, at man er på verdens bedste hospital. Men det er som altid denne generation, der bestemmer vilkårene for de næste